Hej. Da jeg lavede min konvertering af IKEAs Hockeypuk 5-knaps fjernbetjening til Laurits Knudsens svagstrømstryk, så ville jeg jo gerne have de samme ikoner over på svagstrømstrykket. Men på Laurits Knudsens hjemmeside bestil.lk.dk, der kan man kun vælge et begrænset antal ikoner. Således for eksempel så mangler de sådan noget basalt som et ordentligt on-off symbol. Det her symbol her ser man jo på så meget udstyr, og alligevel så er den ikke i deres database. Men endelig så er det nu muligt, at der endelig er der kommet lidt konkurrence her fra unikkontakt.dk, hvor du selv kan designe og sætte dine egne ikoner ind. De understøtter SVG-format, så det bliver i rigtig, rigtig høj opløsning. Ja, 1400 dpi. Det er noget, der rykker. Så dyrk lige det. Og ja, den kan også printe hvid på sort. Eller koksgrå i det her tilfælde her. Meget, meget høj kvalitet. Og stadigvæk til en rimelig pris. Der er en fin editor, hvor man kan lave det, som man gerne vil. Jeg morede mig her med at tage det østtyske flag fra Wikipedia, SVG-filen der, og så haps det her ikon ud. Ikke fordi jeg har nogen tilhængning af Østtyskland, men fordi så mange detaljer må man altså ikke have i et flag, vel? Et flag skal være simpelt. Det her, det er i midten af flaget. Men det klarede den her printer. Så det ser meget flot ud, og man bestemmer jo selv, om man vil betale ekstra for at få printet på en midterbjælke eller ej. Det er bare mig, der har lavet det her, så man nemt kunne se det, at det også var en mulighed. Når man kommer ind på hjemmesiden, så har jeg været med til at hjælpe dem, så man vælger, starter med at vælge, hvad for en af de her tre typer kontakter man vil lave, og i hvilken en af de tre farver. Det er derfor, det er stillet op på den måde. Så start med at trykke på den kontakt, du gerne vil have. Og så kan du bagefter vælge, hvilken enhed du vil redigere i. Altså henholdsvis, om det er bjælken, midterbjælken, hvilken side af tangenten det er. Og der skal du så også være særlig opmærksom på, at for eksempel tangenterne, vippetangenterne, dem er der to forskellige slags på bagsiden, så det skal du lige have tjek på, at du bestiller den rigtige. Med IHC-tangenterne, så er der også to forskellige henholdsvis til svagstrøm og wireless. Og så skal man også være opmærksom på, at det er nemt at komme til at blande sammen her. Her er det meget nemt at se, at den her den er væsentligt mørkere end den her, at det her det er lysegrå. Og den nederste er hvid, og det her det er koksgrå. Men vær særlig opmærksom på det, at du ikke kommer til at vælge lysegrå i stedet for hvid. Det er fedt, at de har lysegrå, fordi det er jo et sted, hvor mange de springer over og ikke har den type tangenter, som for eksempel Lab 3D. Der er heller ikke ret meget salg i dem. Det er faktisk sådan, så at der er længere leveringstid, hvis du bestiller mange af dem. Fordi at så skal det komme fra et fjernt lager. Så det er det. Meget høj kvalitet. En fin designer hjemmeside. Det plugin, de bruger til at designe dem med, er jo det samme, man kender fra, når man skal lave en kop eller en t-shirt eller så videre. Jeg har ikke været så kreativ med farverne. Det her, det var så mange farver, jeg kunne finde ud af at lave. Jeg kan også se, at det er svært at sådan lige forholde sig til.
Jeg tænker, at måske skulle ikonerne have været lidt mindre, eller i hvert fald lidt tyndere i stregen til at matche stilen ellers. Det er sådan, det er svært at vurdere. Men ellers, så er det det. Hej hej.